Her vil jeg vise, hvordan man kan kopiere knapper fra et e-learning-kurs til et andet. Det er noget, man kan bruge, når man for eksempel i efteråret 2010 skal opsætte en menustruktur, som ser ud nogenlunde ligesom den, der blev brugt i 2009. Det er vigtigt, at når man skal i gang med det her, så skal man være instruktor på begge e-learning-kurser. Både det, der bliver kopieret fra, og det, der bliver kopieret til. Jeg har oprettet et nyt e-learning-kurs til det her formål. Det hedder testkurs, og det ser ud ligesom alle e-learning-kurser, der bliver oprettet gennem Stads, de automatisk kommer til at se ud. Så her er den automatiske menustruktur. Derudover har jeg et gammelt e-learning-kurs, modul 1 fra 2009, og det har jo så den knapstruktur, vi nu har lavet det år. Jeg vil altså gerne kopiere fra det her e-learning-kurs, og derfor starter jeg med at gå ind på det. Og her skal jeg gå ned under kontrolpanelet og finde den, der hedder Packages and Utilities. Og her skal jeg vælge den funktion, der hedder Course Copy. Det første jeg skal gøre, det er, at jeg skal vælge, hvilket e-learning-kurs jeg gerne vil kopiere til destinations e-learning-kurset. Jeg klikker Browse ud fra her, destinationskurs, og så skriver jeg her. Jeg skriver testkurs, og så klikker jeg på Name, fordi det er navnet jeg søger på, og så klikker jeg Search. Det har vi her. Jeg markerer det, og så klikker jeg Submit. Nu har jeg altså valgt, at det er det her e-learning-kurs, jeg vil kopiere til. Og derefter tager jeg alle content areas, det vil sige alle de knapper, der har sådan et helt almindeligt indhold af filer og mapper. Det markerer jeg automatisk her, og det er dem, jeg kan kopiere. Der er også nogle andre knapper med announcements. Jeg kan kopiere alle de gamle announcements, eller nogle af alle de andre forskellige ting, der ligger her. Men det eneste, jeg har brug for at kopiere fra et år til et andet, det er altså de her content areas. Så kører jeg ned i bunden, og så klikker jeg Submit. Så er det gjort. Jeg får at vide, at jeg får en mail, når det er sket. Nogle gange kan det gå lidt tid, men ofte så sker det lige med det samme. Jeg prøver lige at klikke. Det er ikke sket endnu. Jeg prøver lige at opdatere. Og her har vi det så. I kan se, de nye knapper, eller de gamle knapper, de er blevet tilføjet de knapper, som var der i forvejen. Og så er det ellers bare om at gå i gang med at slette og konfigurere de knapper, som vi får brug for igen. For eksempel så laver vi announcement-knappen om ved at trykke på de to pile ud for den, tryk rename link, og så skriver vi nyt. Og klikker på det lille flueben. Vi kan også slette nogle af dem, hvis der er nogle af dem, vi ikke skal bruge. Det kunne for eksempel være, hvis vi kører lidt ned her. Det behøver vi ikke. Hvad kunne det være for en, vi gerne vil slette? Det kunne være den, der hedder Documents. Så jeg klikker her. Og så trykker jeg Delete. Og jeg får at vide, at jeg kan også bare gøre det unavailable. Eller man kan gemme knappen, så de studerende ikke kan se den. Nu starter jeg med at sige okay, for at slette det. Hvis jeg nu vil gemme en knap, så kunne jeg klikke på den. Ja, klikke ud for den, og så klikke Hide Link. Problemet er, at underviserne, de kan også godt se de her, eller de kan se de links, som er gemt, og det kan godt skabe lidt forvirring. Det er bedst bare at slette dem. Men det er proceduren.